Hej, jeg hedder Louise Hervig. Jeg er børnefysioterapeut og vil gerne byde jer velkommen til Den Glade Udvikling. Det vi ser her er dinoen. Dinoen består af to elementer. En, hvor det er helt naturligt at rusche, især når man er en dreng, der nærmest kan gå selv op ad dinoens trappe. Men det er også sådan, at når man har denne her alder, så kan man rigtig meget selv og vil rigtig meget selv. Så det vi voksne gør omkring barnet her, er at give ham gode idéer og også være der som et lille sikkerhedsnet. Og det der er meget sjovt at se her, det er, at jeg som voksen stiller den på en måde, men han vil mere. Han vil tumle og finde ud af, hvad kan dinoen egentlig? Og den kan rigtig meget. Der kan rusches, men der kan rusches på mange forskellige måder. Med god hjælp fra mor, om nødvendigt. Og når der rusches, jamen så er den glatte sliske på, for at få et flow i bevægelsen. Men det er ikke altid nødvendigt, for man kan også bare gå på sine bare fødder, eller næsten selv rusche selvstændigt. Ups, og det er det, jeg mener med sikkerhedsnet. Vores hænder er klar, hvis det bliver lidt farligt for barnet. Tak for nu. Håber, I blev inspireret.